Mette. Hej Ida. Nu skal du bare se et mega sejt hovedspring, som jeg kan lave. Vent, Rødspætte. Det er ikke nogen god idé at lave hovedspring. Jo, det er mega sjovt, og det kilder i maven. Det ved jeg godt, men det kan altså være farligt. Du kan komme til at lande på de andre i bassinet, eller komme til skade, hvis du rammer bunden. Nå. Hvis du godt kan lide det kilder i maven, så prøv en af rutsjebanerne. God idé! Spring ikke på hovedet fra kanten af bassinet.